Skatekaken. Yeah. Jul. Jul. 2013. Okay. Bare langsom. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er julebal i Nisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet, trækker folk i vintertøjet til dem over. Folkevangen om, tøjet der bliver handlet, bakket en og der bliver købt. Og så tøst, det er snot i næsen, det er pissekoldt. Det er vinter, man forventer, vandet kylder og sne. Men det der klart, at sådan en sag må komme bag på DSB. Intet vrøvler de for store, det er det helt sikre på. Man ved den første rim på sporet, på møllen i stå. Folk de tripper, skiller ud og ser på deres uger. Og sparker efter invalide, ynkelige. Du og der er intet, man kan gøre. Og gør det svært at praktisere julehumør. Ryk sig tilbage for helvede, råber støderen hæs. Men det er jul, det er cool, det er nu, man hygger sig bedst. Det er cool, graner lige og kasser. Der er mænd, der sælger juletræer på alle åbne pladser. 12 bevægelige nisser, en sort mekanisk kat i et vinter uden strøget trækker flere.